lille. Det lykkes ikke. Ved du hvad? Man kan ikke sådan lige pludselig bare komme ind og så tro, at det kan lade sig gøre. Nej. Man skal træne sådan noget også. De synes også, det er sjovt at kan snakke med et menneske rigtigt på fuglesprog. Ja. Ikke? Ja. Og det er jeg god til. Men der skal helst ikke være nogen andre, der ødelægger stemningen. Nej. For du har set min rollator, ikke? Jo, det har jeg. Den kan du tro at skyde en god fart. Den har jeg. Det går også stærkt, når du går. Ej, den hæk, den kan ikke sige søde lille. Hvor er det? Jeg har en. Hvad siger de ellers? Når de snakker med mig, Ja. det er på fuglesprog. Ja. Og jeg kan jo ikke helt deres sprog. Nej. Men nu skal vi lige prøve her. Det er lille. Man kan ikke høre noget. Hallo, det er lille. Og så hører hende i den anden ende, at de kan høre det også. Ja. Ved at være omsat af de fugle, der sidder imellem. Ja. Så de kunne så det breder sig? høre, hvad de sagde her, når jeg fortalte dem, hvem jeg var. Ja. Og det gentager fuglene jo. Okay, det gør de gerne. Meget gerne. Nå, men så jeg ved jo, hvor sådan en allé her, den er jo alle tiders. Det er lille. Nej, det er for tidligt. Nej. Det er lille. Ja. Så bredte det sig? Ja, det gjorde det. Ja. Det kunne jeg jo ikke høre. Men alene de fugle, de synes også, det er sjovt. Det er lille. Nej, det går ikke. Nej, men så... Det er altså lidt af en begivenhed, at fugle knytter sig sådan til en enkelt. Nu skal vi lige prøve her. Det er lille.